Nu skal vi til at lave nogle hjerter. Det er indmad. Og man har selvfølgelig spist alt på grisen. Og hjerter hører nok til en af de ting, man ikke har kunne gemme. Og vi skal rense dem godt først. Hvis man ser efter på sådan et hjerte her. Det der hedder kransen her, det er det, vi skal have skåret af. Man klipper det her. Det er blodårene selvfølgelig. Man sørger for at få alt blodet renset ud, og så kan man også lige til det værste af de her sener og andre ting af. Så skal det altså skylles godt. Og hjerter hører absolut sige, at noget af det, der er virkelig sundt, og som man burde spise meget mere af. Men som sagt, det her arbejde her gør nok, at mange bliver skræmt fra det. Jeg har lige lagt den ned i vand derovre, for lige at trække det værste blod ud af den. Nu vil jeg skære hjerterne i mindre stykker, før jeg bruger den. Så det kommer til at blive sådan lidt den samme kogt ret. Så finder man også ud af, hvis man ikke har fået gjort alting ordentligt. Det kan man så lige tage. Men når man ser på et hjerte, så kan man næsten se, at det er en ren muskel. Og det er simpelthen noget af det reneste kød, du kan få. En anden ting, som vi heller ikke spiser mere så meget, det er tunge. Man kan være rimelig sikker på, at hvis man har spist tunge og hjerte, så er det ikke noget med det, man har kunne da efterladt noget som helst vidnesbyrd. Hvad mindre det er skrevet ned. Fordi det er uden ben. Og en af grunden til, at vi ved, at de for eksempel har spist svinekød og lam og så videre, det er fordi, man har fundet benene i kogegrupper og på bogpladserne selvfølgelig. Jeg bruger nok min smør. Så hælder jeg lidt væde ved, mestendels vand og så en lille smule øl, fordi jeg har en lille sæt øl stående, jeg lige så godt kan bruge. Og når jeg bruger øl, så bruger jeg mørk øl. Ikke pilsnerøl. Altid mørkt. Nu skal vi brune hjerterne. Og jeg bruger det i smør. Jeg har tænkt mig at gøre det, når jeg har brunet det, så hælder jeg selvfølgelig salt på. Så putter jeg lidt champignon i. Det bliver lidt koriander. Så bliver det lidt timian, og så bliver det selvfølgelig salt. Altså, koriander er en meget gammel krydderurt. Den er meget, meget brugt i middelalderen. Der er lige fundet en kogebog fra 1140, hvor koriander indgår i flere af opskrifterne. Men man har formentlig også fundet Man har fået spor af pollen efter koriander. Ja, så når man bruner kød, så er det for at lukke porerne på det. Ikke bare for at give det smag. For så sidder alt smagen ude i det sovs, man laver. Så derfor skal det også lige gøres ordentligt. Når man ser på vikingtidens gryder, så hænger de jo i sådan en... I hvert fald en af dem, man har fundet, står på sådan en stor træben og hænger over ilden. Og man kan altid trække hængen højere eller lavere, alt efter hvor meget ild du vil have i det. Lidt det samme som at bruge et brændekomfur, så kan man også få det tættere på ilden eller længere væk fra. Og nu tror jeg, den er ved at være der. Så putter vi lige nogle champignoner i. Noget friske champignon. I april måned og friske champignon, det har man ikke haft. Det er moderne, det her. Muligvis tørret. Så putter jeg lidt hvede ved. Altså hjerter, det er en gryderet. Det er decideret noget, der skal brunes og koges. Og meget øl. Så skal du selvfølgelig godt med salt i, for ellers så smager det ikke af en flokkende fis. Og så tager jeg lige sådan en af de her. Og så igen, april måned, de er faktisk nede fra min egen have. Timian er noget af det, der kan overvintre, som jeg kan bruge også om vinteren. Så det er en rigtig god krydderurt, når man først får den til at vokse. Jeg vil så sige, der er en anden krydderurt, som jeg også gerne vil putte i. Og det er koriander. Den kender man i dag mest fra indisk mad i virkeligheden. Men den har man også haft, og den giver også en lidt speciel smag. Nu putter vi den i. Så. Så låg på igen, og så venter vi. Nu er hjerterne ved at være færdige. Så skal jeg lige smage på det. Og jeg kan sige, at der skal i hvert fald ikke mere salt i. Hjerter er i sig selv en ret stærk smag, så når man putter alt muligt andet i det, eller rettere sagt, de har ikke en stærk smag, men det er meget karakteristisk smag. Så man skal passe lidt på.
Men nu vil jeg servere det, som jeg tror, man har serveret det dengang. Det vil sige meget, meget kød. Og så lidt hvede, så man kan se med skeen eller brødet. Og det er rugbrød. Så burde man kunne spise det, som det er her.